Hvad ser du allermest frem til i aften, bortset fra du selv om her syngdige? Og det vil jo så fortælle. Altså, det er bare hyggen, vi har. Vi har rigtig meget hygge. Der er en stemning altid, og folk de synger med og sproger med. Hvad betyder det for dem, der er derinde og kommer og synge? Og kommer og synge med? Ja, kommer og synge med. Altså også i foreningen, dem, der kommer med? Ja, publikum, tænker jeg, der er med. Altså, de elsker. I dag er der så ikke så mange fællessange, for ellers har vi tit fællessange. Og så synger vi, har en sangbog, og så synger de med, så skråler. Det er jo folk, der er glade. Du kan ikke være sur, når du synger. Jo. Du kan kun være glad, og det er de. Jeg rejser for mig denne gang, for jeg ved, at du venter på mig. Vi legede og viskede til solen stod op. Så sprang jeg ud af sengen, fik tøj på min krop. Marie, hun råbte, tror du vi er for små? Nej, det sker ikke noget, jeg har støvsøster op på.